har ytringsfrihed. Du kan sige, hvad du vil. Du skal ikke tænke på, hvad andre synes om dig. Du skal være den, du føler dig tryg ved at være. Så udnyt din ytringsfrihed. Kæmp din kamp. Sæt dine grænser. Men husk, den aldrig må gå over andres. Vi har medier, du kan ytre dig igennem. Tale, bøger, aviser, radio, tv, film og teaterkunst. Sig hvad du vil, gør hvad du vil, vær den du vil være.